støj fra de hissige traktorer. Double Screaming og Berry Boer gør klar til deres første forsøg. Double Screaming for Holland gør klar til sidste træk i klassen. Men der er vist ingen, der er i tvivl om, at den traktor her, den kunne såmænd have slæbt den op til containeren. Hold da kæft, der er muller i den maskine. Han kom fælt ud af balance, skulle rette op over ved sidelinjen, og det gør, at han kommer helt op og spinner af på